Jeg hedder Jesper. Jeg vil lige lave en lille kort video af en beholder, jeg har fået hjem fra England af. En italiensk produceret rustfri stålbeholder, som jeg forestiller mig at lave e-cigaretvæske i. E-cigaretvæske bestående af tobak og de to basevæsker, propylenglykolen og den vegetabilske glycerin. Det skal så stå og trække med hinanden ned i denne her lufttætte beholder. Og grunden til, at den skal være lufttæt, det er fordi væskerne har tendens til at ville tiltrække fugtighed fra det omgivende miljø. Og det er jeg ikke interesseret i at få blandet sammen med mine væsker. Så derfor skal den være lufttæt. Det smarte er jo også, at den har en lille hane, så man kan prøvesmage undervejs. Prøvesmage den tobak, som kommer i de her vakuumpakkede poser fra England af, oprindeligt fra USA. Tobakken er jo fra USA. Så der har jeg nogle fine forventninger til. Det skal vel trække i cirka 30 dage, og så skal det stå og efterstibe, og så kommer der jo en lidt større filtreringsproces derefter. Og det vil jeg meget gerne vende tilbage til i en senere video. Men lige her nu, så var det bare et lille update på, hvordan væskerne kan opbevares. Hej igen.